Vi skal falde 7 etager eller mere, mens man er en Chrome Blob. Og jeg er taget herhen til Chrome Jam Junction, hvor at man lige kan tage herop og så komme højt op. Og så er det super nemt at få 20.000 XP. Og man skal selvfølgelig lige sørge for at have noget Chrome Splash med sig. Sådan, så er vi oppe. Og så er det bare blevet til sådan her smule Chrome Splash. Og så ellers ud over. Og så skulle der være minimum 7 etager med. Sådan 20.000 XP. Vi ses, hej.